Hej og velkommen til endnu en video her på min kanal. Og i dag der vil jeg endnu en gang dele en af mine personlige bibelstudier med dig. Det drejer sig om emnet at kende Jesus. For Jesus udtaler på et tidspunkt, at når han kommer igen, så vil der være nogen, som han vil sige til: jeg har aldrig kendt jer. Og hvad betyder det? Lad os starte med at læse selve beretningen, og om ikke andet, så håber jeg i hvert fald bare, at den her video kan være med til at inspirere dig til selv at prøve at studere emnet og danne dine egne holdninger og meninger. For jeg deler jo bare, hvad jeg tror på, og hvad jeg læser i Bibelen. Men vi skal starte her i Matthæus kapitel 7 og læse fra vers 15 til 23. Og emnet er om falske profeter. Og Jesus han siger: tag jer i agt for de falske profeter, der kommer til jer i forklæder, men indeni er glubske ulve. På deres frugter kan I kende dem. Plukker man druer af tjørn eller finere af tisler? Sådan bærer et hvert godt træ gode frugter, og det dårlige træ dårlige frugter. Et godt træ kan ikke bære dårlige frugter, og et godt træ kan ikke bære dårlige frugter, og et dårligt træ kan ikke bære gode frugter. Et hvert træ, som ikke bærer god frugt, hugges om og kastes i ilden. I kan altså kende dem på deres frugter. Ikke enhver, som siger: herre, herre, til mig, skal komme ind i himmeriget, men kun den, der gør min himmelske fars vilje. Mange vil den dag sige til mig: herre, herre, har vi ikke profeteret i dit navn? Og har vi ikke uddrevet dæmoner i dit navn? Og har vi ikke gjort mange mægtige gerninger i dit navn? Og da vil jeg sige dem, som det er: jeg har aldrig kendt jer. Bort fra mig, I som begår lovbrud. Så det er vers 23 her, vi skal lige skal kigge på. Og Jesus siger: og da vil jeg sige til dem, som det er: jeg har aldrig kendt jer. Bort fra mig, I som begår lovbrud. Det her ord, kendt, jeg har aldrig kendt jer, det skal vi kigge lidt på. Det græske ord, grundord for det her, det hedder ginosko. Og jeg vil prøve lige at dele med dig her fra en interlinjer-version, hvor jeg kan klikke på ordene, og så kan jeg få det græske grundord frem og se, hvad der siges om det. Og her har vi ordet ginosko, og som du kan se, så kan det oversættes på 6 forskellige måder. At kende, at lære, eller at være bekendt med, at forstå, at anerkende og at have seksuel samkvem med. Så det er altså et ord, der indikerer noget meget intimt og personligt. Og som du kan se her, det som man har skrevet her, som det er brugt som i den her forbindelse, der betyder det at lære en person at kende gennem direkte personlig relation, oplevelse. Og det er altså noget, der indikerer et vedvarende forhold, det her ord her. Vi kan se, at ordet er brugt i Johannes 17:3, udover det, vi lige har læst det her i Matthæus 7:23. Og i Johannes 17:3, der bliver ordet brugt i forbindelse med at kende den eneste sande Gud, og den, han har udsendt, Jesus Kristus. Så det handler om at have et personligt forhold til Gud og til Jesus. Hvis vi prøver at gå ned i den, hvor der står, at man kan oversætte det som at have seksuel samkvem, så kan vi se her, at det samme ord, ginosko, bliver også brugt i Lukas 1:34. Det er der, hvor Maria, hun siger til englen, hun har fået at vide, at hun skal blive gravid. Så siger hun til englen: jamen, hvordan kan det ske, når jeg ikke har haft sex med nogen? Eller man kan også oversætte det, at når hun siger, at hun siger, at for jeg er stadig jomfru.
Men i grundteksten, der siger hun rent faktisk, hvordan kan det lade sig gøre, når jeg ikke kender en mand? Det er igen det her ord, ginosko, for at kende. Det er det samme ord her. Hvis vi prøver at se her fra nogle andre bibler, det her er English Standard Version, hvor der står, at Maria sagde til englen, hvordan kan det her lade sig gøre, siden jeg stadig er jomfru? Og i de fleste bibler, der er der som regel en fodnote her, og som så siger på græsk, siden jeg ikke kender en mand. Så det her ord bruges om nogle meget intime forhold, personlige og intime forhold. Det her ord, som Jesus bruger, når han siger, jeg har aldrig kendt jer. Hvis vi går videre til Johannes kapitel 17 og vers 3, den kender vi alle sammen. Og her har vi det fra Ny Verdenoversættelsen. Der siger Jesus fra vers 3, dette betyder evigt liv, at de lærer dig at kende den eneste sande Gud og den, som du har udsendt, Jesus Kristus. Og her har vi en fodnote efter ordet kende, og det er, som der siges her, det græske ord ginosko igen. Og det er altså både hans far, Jesu far, Gud far, vi skal lære at kende, og det er også sønnen, Jesus Kristus, som faren har udsendt. Hvis vi går over i 1. Johannes kapitel 5 og vers 20, så skriver Johannes her, men vi ved, at Guds søn er kommet, og at han har givet os forstand, så vi kan kende ham, som er den sande. Og vi er i den sande, i hans søn, Jesus Kristus. Han er den sande Gud og det evige liv. Igen her har vi ordet, at vi skal lære at kende den her Gud og hans søn, Jesus Kristus. Han er den sande Gud og det evige liv. Johannes har her i sit første brev faktisk lagt ud i brevet med at kalde Jesus Kristus for det evige liv, som kom til os, og som vi så og rørte ved, skriver han. Og her slutter han af med at sige, han er den sande Gud og det evige liv. Så for Johannes, der er det både faren og sønnen, og sådan set også Helligånden, der er Gud. En Gud med tre personer. Vi skal lære at kende den her Gud. Vi skal lære at kende de her tre forskellige personer. Vi skal have fællesskab med dem. Lad mig vise dig, hvorfor jeg siger sådan. Hvis vi går over til 1. Korinther kapitel 9, kapitel 1 og vers 9, så prøv at se her. Der skriver Paulus, trofast er Gud, som kaldte jer til fællesskab med sin søn, Jesus Kristus, vor Herre. Så vi bliver kaldet af faren, af Gud, til fællesskab med hans søn, Jesus Kristus. Det er altså meningen, vi skal have fællesskab med Jesus, og ikke kun med faren. Hvis vi går over i Galaterbrevet kapitel 2, vers 20, så skriver Paulus selv her, jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Og mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, der elskede mig og gav sig selv hen for mig. Så Paulus havde så tæt et forhold til Jesus, at han sagde, Jesus eller Kristus lever i mig. Hvis vi går videre til Johannes kapitel 6 og vers 37, det er her, hvor Jesus han siger de velkendte ord, som jeg ofte gentager i mine videoer. Han siger, alt hvad faren giver mig, skal komme til mig, og den, der kommer til mig, vil jeg aldrig vise bort. Så det betyder meget for Jesus, at vi forstår, at vi skal komme til ham. Der siges endda i Johannes kapitel 14, vers 6, at Jesus er vejen og sandheden og livet, og at ingen kan komme til faren uden gennem ham. Det vil sige, at vi bliver nødt til at komme til Jesus først. Og kommer vi til Jesus, henvender vi os til ham, så vil han aldrig vise os bort. Det er min erfaring. Efter at være
blevet udstødt af Jehovas vidner, og have tumlet rundt, og så pludselig blive ledt ind i Guds ord igen, til at læse det her, og forstå, at Jesus inviterer os til at komme til ham. Vi skal dykke endnu mere ned i det her, hvad det vil sige med det her personlige forhold til Jesus. Paulus, han skriver i Efeserbrevet her, kapitel 3, vers 14-21. Og vi tager så mange vers, fordi jeg godt vil have hele sammenhængen med. Paulus beder en bøn for menigheden om styrke og indsigt. Han skriver i vers 14. Derfor bøjer jeg mine knæ for faren, efter hvem hvert fædrene hus i himlene og på jorden har navn, og beder om, at han i sin herligheds rigdom og med kraft vil give jer at styrkes i det indre menneske ved hans ånd. At Kristus ved troen må bo i jeres hjerter, og I være rodfæstet og grundfæstet i kærlighed, så at I sammen med alle de hellige får styrke til at fatte, hvor stor bredden og længden og højden og dybden er, og til at kende Kristi kærlighed, som overgår al erkendelse, så I fyldes til hele Guds fylde nås. Ham, som formår med sin kraft, der virker i os, at gøre langt ud over alt, hvad vi beder om eller forstår, ham være ære i kirken og i Kristus Jesus, i alle slægtled, i evighedernes evighed. Amen. Så Paulus beder her til faren. Det er så fint. Det gør vi alle sammen. Alle kristne beder til faren. For selvfølgelig skal vi kende faren. Det betyder evigt liv at kende faren. Og sønnen, som der siges i Johannes 17:3. Så han beder til faren. Han beder om, at vi må styrkes i det indre menneske ved Helligånden, ved hans ånd. Og at Kristus ved troen må bo inde i os, i vores hjerter. Det er meget interessant det her. Hvis vi går videre til Titusbrevet, der skriver Paulus i kapitel 2 og vers 11-14. For Guds nåde er blevet åbenbaret til frelse for alle mennesker. Alle mennesker. Og opdrager os til at sige nej til ugudelighed og værtslige lyster. Og leve besindigt og retskaffen og gudfrygtigt i denne verden. Mens vi venter på, at vores salige håb skal opfyldes, og vores store Gud og frelser, Jesus Kristus, kom til syne i herlighed. Han gav sig selv hen for os, for at løskøbe os fra al slags lovløshed, og skaffe sig et rent folk som sin ejendom, ivrigt efter at gøre gode gerninger. Så her har jeg understreget, det er vigtigt, vi forstår, det er alle mennesker, frelsen er til. Det er en gave, som alle mennesker kan tage imod. Jesus gav sig selv hen for os, som der står, for at løskøbe os. Det vil sige, at enhver, der tager imod Jesus, bliver løskøbt af ham, eller er løskøbt af ham. Ikke kun 144.000, der bliver købt. Alle mennesker har mulighed for det her, for han har betalt prisen for os alle sammen. Løskøb os fra alt slags lovløshed og skaffe sig et rent folk som sin ejendom. Det vil sige, at vi er Kristi ejendom. Ikke Jehovas. Vi er Kristi ejendom. Nu taler jeg til Jehovas vidner, når jeg siger sådan. Fordi min egen døb gik i hvert fald ud på, jeg døbte mig til Jehova, kan jeg huske, jeg skrev i min bibel. Datoen for min døb, og jeg bliver... Ja, hvad skrev jeg? Jeg døber mig til Jehova. Ja. Det var sådan, jeg forstod det. Jeg lod mig døbe til Jehova og til hans organisation. Det var sådan, jeg forstod det. Det er de spørgsmål, man bliver stillet. Anerkender man selvfølgelig Kristi genløsningsoffer? Ja. Og så bliver der ikke snakket mere om Kristus. Så er det ellers Jehova, man lader sig døbe til og til hans organisation. Men her får vi at vide, kristne, det er et folk, som Jesus ejer, som er hans ejendom. Han er jo ikke den gode hyrde, som han selv sagde. Hvis vi går videre til Johannes 5, 22-23, så står der her. Faren dømmer, og det er Jesus, der siger det her.
Faren dømmer heller ingen, men hele dommen har han overgivet. Han overdraget til sønnen, for at alle skal ære sønnen, ligesom de ærer faren. Den, der ikke ærer sønnen, ærer ikke faren, som har sendt ham. Så ifølge Jesus selv, skal vi ære ham, lige som vi ærer faren. Vi skal ikke gøre forskel. Det er rimelig modigt sagt, hvis Jesus kun er englen Michael. En skabning. For Gud selv siger i det gamle testamente, at han ikke deler sin pris og ære med nogen som helst. Han siger, at der ikke er nogen Gud ved siden af ham. Og heller ikke efter ham vil der være nogen Gud til sammen med ham. Så den Gud, som Jesus er han bare en Gud? Han er Gud, sammen med Faren og Helligånden. Og derfor kan han roligt sige, at vi skal ære sønnen, lige som vi ærer faren. Igen, det her var noget, jeg aldrig har oplevet hos Jehovas vidner, i min tid som Jehovas vidne. Vi ærede på ingen måde Jesus, lige som vi ærede faren. Men Jesus siger, at den, der ikke ærer sønnen på den her måde, ærer heller ikke faren. Hvis vi går videre til Lukas 5:24, så siger Jesus, men for at I kan vide, at menneskesønnen har myndighed på jorden til at tilgive synder, sagde han til den lamme, jeg siger dig, rejs dig, tag din seng og gå hjem. Så hvis menneskesønnen, det vil sige Jesus inden hans offer, har myndighed på jorden til at tilgive synder, og langt snarere har han der ikke mulighed for det, eller myndighed til det i dag. I Matthæus 28:18, der er Jesus blevet oprejst, og inden han stiger til himlen, så siger han her, og Jesus kom hen og talte til dem og sagde, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Det vil sige, Jesus er almægtig. Det er der altså kun én, der er, og det er Gud. Men hvis Jesus havde myndighed til at tilgive synd, mens han gik på jorden, inden han ofrede sig, hvordan kan det lade sig gøre? Hvis jeg synder mod dig, kan jeg så bede et andet menneske, en anden skabning, om tilgivelse for det, jeg gjorde mod dig? Nej, jeg bliver nødt til at få tilgivelsen af dig. Når Jesus har myndighed til at tilgive synder, så er det fordi, det er ham, vi synder imod. Det er både Jesus, og det er faren, og det er Helligånden, vi synder imod. Det er Gud, vi synder imod. Så selvfølgelig havde Jesus magt til at tilgive synder. Og endnu mere, om ikke andet, nu hvor han siger, al magt er givet mig i himlen og på jorden. Det siger igen noget om Jesu guddommelighed, det her. Og at det derfor på ingen måde er forkert at have et personligt forhold til Jesus Kristus. Hvis vi går til Apostlenes Gerninger, kapitel 2, og vers 37-38, så har vi her pinsedagen. Den første menighed. Peter holder en stor tale i Jerusalem foran en masse både jøder og hvad hedder de? Ja. Alle de folk, der var i byen i hvert fald den dag. Og han forklarer dem evangeliet og fortæller dem om Jesus og hvordan at ham de fik slået ihjel, det er Messias, Guds søn. Og så siges der her fra vers 37. Da de hørte det, stak det dem i hjertet, og de spurgte Peter og de andre apostle, hvad skal vi gøre, brødre? Peter svarede dem, omvend jer, og lad jer alle døbe i Jesu Kristi navn, til jeres synders forladelse, så skal I få Helligånden som gave. Så det er dåben i Jesu Kristi navn, dåben til Jesus, der renser os. Min dåb
i Jehovas vidner, var slet ikke til Jesus. Det var ikke sådan, jeg opfattede det. Det var ikke sådan, jeg var blevet lært op. Det var en dåb til Jehova. Det var ikke engang en dåb i Jesu Kristi navn, som det blev sagt på talerstolen. Og når man bliver døbt i vand, siger Peter her, jamen så skal vi få Helligånden som gave, når vi bliver døbt i Jesu Kristi navn. Paulus, han siger i Galaterbrevet kapitel 3, vers 27. Alle I, der er døbt til Kristus, har jo iklædt jer Kristus. Hvad skal det sige? Lad os prøve at fortsætte lidt i Paulus' tanker omkring dåben. Vi går over i Romerbrevet kapitel 6 og læser vers 3 og 4. Eller ved I ikke, at alle vi, som er blevet døbt til Kristus Jesus, er døbt til hans død? Vi blev altså begravet sammen med ham ved dåben til døden, for at også vi, sådan som Kristus blev oprejst fra de døde ved farens herlighed, skal leve et nyt liv. Så Paulus lære var, vi bliver døbt i vand til Kristi død, til Jesus Kristus, til hans død, men også til hans opstandelse. Der er kun den ene dåb, kristne dåb. Han skriver i Efeserbrevet kapitel 4, vers 2-4, at der er kun én dåb. Der er også kun én tro. Og det er den dåb, han beskriver her, dåben til Kristi død, til Kristi opstandelse og nyt liv. Det er genfødslen, Paulus taler om her. Den genfødsel, som Jesus talte om til Nikodemus, hvor han siger, at vi bliver nødt til, ingen kan se Guds rige, medmindre vi fødes igen gennem vand og ånd. Hvis vi går videre i Romerbrevet her, kapitel 8, og læser fra vers 7-15, så får vi endnu flere rigtig interessante tanker fra Paulus. Og igen, jeg tager sådan et langt stykke for at få hele konteksten med. Der siges fra vers 7, for det kødet vil er fjendskab med Gud, men det er fjendskab med Gud. Det underordner sig ikke Guds lov, og kan det heller ikke. De, som er i kødet, kan ikke være Gud til behag. Men I er ikke i kødet, I er i ånden. Så sandt som Guds ånd bor i jer. Den, der ikke har Kristi ånd, hører ikke ham til. Men når Kristus er i jer, er legemet ganske vist dødt på grund af synd, men ånden har liv på grund af retfærdighed. Og når hans ånd, han som oprejste Jesus fra de døde, bor i jer, skal han som oprejste Kristus fra de døde også gøre jeres dødelige legemer levende ved sin ånd, som bor i jer. Brødre, så skylder vi da ikke kødet at leve i lydighed mod det. Hvis I lever i lydighed mod kødet, skal I dø. Men hvis I ved åndens hjælp dræber legemets gerninger, skal I leve. For alle, som drives af Guds ånd, er Guds børn. I har jo ikke fået en ånd, som giver trællekår, så I atter skulle leve i frygt. Men I har fået den ånd, som giver barnekår. Og i den råber vi, Abba, far. Så Paulus taler om, at der er kun to måder at leve på. Enten så lever vi i kødet, eller også så lever vi i ånden. Hvis vi lever i kødet, så kan vi ikke være Gud til behag. Vi kan kun være Gud til behag, hvis vi har Helligånden boende i os. Guds ånd, eller Kristi ånd, som han også kalder den, det er det samme for Paulus her. Når Kristus er i jer, er legemet ganske vist dødt på grund af synd, men ånden er blevet levende. Ånden har liv på grund af retfærdighed. Alle, som drives af Guds ånd, er Guds børn. Så det her, det er for alle. Det er ikke for 144.000. Vagttårnet lærer jer, der er Jehovas vidner, at kun de 144.000 er Guds børn. Men her står, alle, som drives af Guds ånd, er Guds børn. Så det er forkert at tro, man kan være kristen, uden at have Helligånden. Fordi uden Helligånden er vi bare syndere. Der bor synd i vores kød. Og lever vi i kødet, så kan vi ikke være Gud til behag.
Vi kan ikke være Gud til behag i vores egen kraft. Vi bliver nødt til at blive genfødt og få Helligåndens salvelse. Og kun når vi er Guds børn ved Helligåndens salvelse, så kan vi bede Abba, far. Jeg ved, hvis du er Jehovas vidne, så kender du mønsterbønnen, fader vor. Jeg blev selv lært op i den. Ikke at jeg skulle kunne den sådan, og bruge den hver dag, men vi kender den. Og specielt Jehovas vidners argument er jo, at her beder man, hvor far, lad dit navn blive helliget. Så mener man jo, at det betyder, at det er navnet Jehova, at man skal udtale det osv. Men man beder vor far. Lad os lige prøve at se mønsterbønnen, fader vor. Matthæus 6, 9-13. Derfor skal I bede således, vor far i himlen, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige, ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Når du beder til Gud, og du kalder ham far, hvordan kan du gøre det, hvis ikke du tror på, at du er hans barn? For de fleste Jehovas vidner tror ikke på, at de er Guds børn. De bliver lært op af det styrende råd og af vagtsomsorganisationen, at Jehovas vidner kan højst blive Guds venner, hvis de ikke er salvet med Helligånden, hvis ikke de er en af de 144.000. Men Jesus sagde, I skal bede således, vor far, du som er i himlene. Det skal vi gøre, fordi vi alle sammen har ret til at kalde os Guds børn, når vi er blevet døbt til Kristus og har fået Helligånden. Og Helligånden er til alle. Hvis vi prøver at gå videre, Filipperbrevet 2, 9-11, der siger Paulus, derfor har Gud højt ophøjet ham og skænket ham navnet over alle navne, for at i Jesu navn hvert knæ skal bøje sig i himlen og på jorden og under jorden, og hver tunge bekende, Jesus Kristus er Herre til Gud Fars ære. Så Jesus har for det første navnet over alle navne, det vil sige, Jesu navn er højere end Jehova. Og det er der ikke noget forkert i, for Jesus er Herre, som der siges her. Paulus, han bruger Septuaginta-oversættelsen af det græske, eller af det gamle testamente. Det vil sige, det er den græske oversættelse af de hebraiske skrifter. Det var jøder, der oversatte det gamle testamente til græsk. Og det er den oversættelse, Paulus han bruger, når han skriver sine breve. I den her Septuaginta-oversættelse, der er Guds navnet Kyrios, Herren. Så at bekende Jesus som Kyrios, det vil sige at bekende ham som Jahve. Derfor skriver Paulus også her, til Gud fars ære. Det vil sige til æren for faren. Fordi ellers så behøvede han bare at skrive til Guds ære. Hvis ikke Jesus er Gud også. Men Jesus Kristus er Herre til Gud fars ære. Og Jesus Kristus er navnet over alle navne. Derfor så kan vi bede til faren i Jesu navn, fordi vi har Kristus i os, når vi er kristne. Så kan vi træde frem for faren, som om vi var Kristus selv. Hvis man træder frem i en andens navn, hvis nogen bliver udsendt i kongens navn, så er det ikke den person, der står for sig selv og snakker. Han taler på kongens vegne, hvis han er udsendt i kongens navn. Når vi beder til faren i Jesu Kristi navn, så beder vi som om, vi beder faren om at se på os, som om det var Jesus Kristus selv, der talte. Det er det, det betyder at bede i Jesu navn. Det kan vi kun gøre med god samvittighed, hvis vi ved, at Kristus bor i vores hjerter. Lad os prøve at gå videre til Romerne kapitel 10 og vers 8-13. Der skriver Paulus omkring Jesus. Ordet er der nær i din mund og i dit hjerte, og det ord er troens ord, som vi prædiker. Ordet det er Jesus, ordet som var i begyndelsen, som var med Gud og som selv var Gud. Og ordet blev kød og blod boede iblandt os. Det er det ord, Paulus taler om her.
Det er det ord, vi prædiker, skriver han. Og fra vers 9. For hvis du med din mund bekender, at Jesus er Herre, og i dit hjerte tror, at Gud har oprejst ham fra de døde, skal du frelses. For med hjertet tror man til retfærdighed, med munden bekender man til frelse. For skriften siger, ingen som tror på ham, skal blive til skamme. Det er stadig Jesus, han taler om. Og vers 12. Der er ingen forskel på jøder og græker. Alle har den samme Herre. Det er stadig Jesus. Rig nok for alle, som påkalder ham. Vi skal bekende Jesus er Herre, og vi har alle den samme Herre, som er rig nok for alle, som påkalder ham. For, slutter Paulus så af, enhver, som påkalder Herrens navn, skal frelses. Så hans slutargument er et citat fra det gamle testamente. Han er i gang med at tale om Jesus og det at påkalde ham. Og så slutter han af med at citere fra det gamle testamente, hvor der i ny verdenoversættelsen er indsat navnet Jehova her. Fordi det er et citat fra gamle testamente, hvor tetragrammet blev brugt. Det er fint nok. For Paulus han skriver for, så han bekender, at Jesus er den, man påkalder, og det er den samme, som man påkaldte dengang, nemlig Jahve eller Jehova. Enhver, som påkalder Herrens navn, skal frelses. Var det så normalt at bede til Jesus på bibelsk tid? Lad os prøve at se her i Apostlenes Gerninger, kapitel 7 og vers 59. Jeg har været inde på det før, men nu vil jeg gerne lige nævne det igen. Der står her, så stenede de Stefanus, mens han bad, Herre Jesus, tag imod min ånd. Da det var Jesus, der blev slået ihjel, der bad han til sin far, far, modtag min ånd. Det sidste, Jesus gør her, er at bede til Jesus og sige, Herre Jesus, tag imod min ånd. Og tilregn dem ikke denne her synd. Jeg tror nok i Ny Verdenoversættelsen, der har man indsat navnet Jehova efter den sætning her. Så der står, Jehova tilregn dem ikke den her synd. Men det er ikke noget citat fra det gamle testamente. Stefanus siger i den græske tekst, Herre tilregn dem ikke den her synd. Han har lige sagt, Herre Jesus, og så tag imod min ånd, og så slutter han af, Herre tilregn dem ikke den her synd. Han beder stadigvæk til Jesus. Det er forkert at indsætte navnet Jehova i det vers her. Hvis vi går videre, så kan vi se her i Apostlenes Gerninger, kapitel 9, og vers 15-21. Der har Jesus vist sig for Paulus, eller Saulus, som han hed på det tidspunkt, da han er på vej til Damaskus for at anholde de kristne. Han har gjort ham blind, og nu har Jesus så vist, eller nu har Jesus så henvendt sig til Ananias, og der siges her fra vers 15, men Herren sagde til ham, til Ananias, gå, for han er det redskab, jeg har udvalgt til at bringe mit navn frem for hedninger og konger og Israels børn. Og jeg vil vise ham, hvor meget han skal lide for mit navns skyld. Så gik Ananias, og da han kom ind i huset, lagde han hænderne på ham og sagde, broder Saul, Herren har sendt mig, Jesus, som viste sig for dig på vejen hertil, for at du igen skal kunne se og blive fyldt af Helligånden. Og straks var det, som faldt der skæld fra hans øjne, og han kunne se igen. Og han rejste sig og blev døbt, og han tog føde til sig og kom til kræfter. Han blev nogle dage hos disciplene i Damaskus, og han prædikede straks i synagogerne, at Jesus er Guds søn. Alle, der hørte det, blev forbavset og sagde, er det ikke ham, der i Jerusalem vil udrydde alle dem, der påkalder dette navn? Og er han ikke kommet hertil netop for at fængsle dem og bringe dem til ypperste præsterne? Så det er interessant her, at Ananias var det helt naturligt at tale med Jesus. Og Jesus instruerede ham i, at han skulle gå hen og lægge hænderne på Saulus. Og Jesus sagde til Ananias, at Paulus skulle bringe Jesu navn frem for hedninger og konger og Israels børn. Og han slutter af med at sige, at Paulus skal lide meget for Jesu navn. Til slut kan vi læse her, hvor jeg har streget under, at
dem, der ikke var kristne, de vidste altså udmærket godt, at de kristne, de påkaldte Jesu navn. Det var det navn, de påkaldte. Hvis vi går videre til 1. Korintherbrev kapitel 1 og vers 2 og 3, så nævner Paulus her i starten af brevet: Til Guds menighed i Korinth, dem der er hellige ved Kristus Jesus, kaldet til at være hellige sammen med alle dem, der påkalder vor Herre Jesu Kristi navn på et hvert sted, deres og vores. Nåde være med jer og fred fra Gud, vor Far og Herren Jesus Kristus. Så det var helt normalt for de kristne at påkalde Jesu navn. Det var også normalt at påkalde deres himmelske far i Kristi navn. I Jesu navn. Og for Paulus er det helt naturligt at skrive noget af fred være med fra Gud vor far og Herren Jesus Kristus. Når han skriver sådan, vil det så sige, at Paulus mener ikke, at faren er herre? Det er ikke det, han mener. For faren, han bliver kaldt for herre flere steder i Bibelen, også i det nye testamente. Så bare fordi, at Jesus, han bliver kaldt for Herren Jesus, og faren, han bliver kaldt for Gud far, så betyder det ikke, at faren ikke er herre, og det betyder heller ikke, at Gud, Jesus ikke er Gud. Fordi det, at det var normalt at påkalde Jesu navn, det er det, vi taler om i den her video. Det var helt naturligt at have et personligt forhold til Jesus. Det er afgudsdyrkelse, hvis ikke Jesus, han er Gud, lige som faren. For vi ved, at Gud, han er en Gud. Det ved vi fra det gamle testamente. Gud, han er en Gud, der ikke deler sin ære eller herlighed med nogen som helst anden. Han er en Gud, som har skabt alt, som siger, at før ham var ingen Gud dannet, og efter ham vil der heller ikke være nogen Gud til. Han er den eneste sande Gud, og det er den Gud her, der består af far, søn og Helligånd. Derfor er der intet galt i at påkalde Herren Jesu Kristi navn. For han er både vores præst, ypperste præst, han er vores konge, han er vores mellemmand. Han er kun igennem ham, kan vi komme til faren. Han er vejen og sandheden og livet, og ingen kan komme til faren uden gennem ham. Hvis vi går videre her til 2. Korintherbrev kapitel 12, så har vi her i Ny Verden-oversættelsen fra vers 8 en interessant beretning af Paulus. Han skriver: I den anledning, lad os tage op fra øverst. Derfor, for at jeg ikke skulle føle mig alt for ophøjet, blev der givet mig en torn i kødet, en satans engel til stadig at slå mig, for at jeg ikke skulle føle mig alt for ophøjet. I den anledning har jeg 3 gange indtrængende bedt Herren om, at den måtte vige fra mig. Og dog sagde han til mig: Min ufortjente godhed er der nok, for min kraft gørs fuldkommen i svaghed. Med største glæde vil jeg derfor hellere rose mig af mine svagheder, for at Messias' kraft kan være over mig som et telt. Så selv her i Ny Verden-oversættelsen er det Jesus, som Paulus beder til. Det var helt naturligt for Paulus at bede til Jesus. I den her forbindelse bad han til Jesus 3 gange om at måtte få taget tornen i kødet væk fra sig. Men Jesus svarer ham: Min kraft gørs fuldkommen i svaghed. Og Paulus skriver: Jeg vil hellere rose mig af mine svagheder, for at Messias' kraft kan være over mig. Så det var Jesus, at Paulus bad til. Hvis vi går videre til næste kapitel her i 2. Korintherbrev, også stadigvæk i Ny Verden-oversættelsen, så kan vi se, at han slutter brevet af med at skrive: Herren Jesu Kristi ufortjente godhed og Guds kærlighed og den hellige ånds fællesskab være med jer alle. Så her har vi den treenige Gud i et vers. Herren Jesu Kristi ufortjente godhed og Guds kærlighed, det er farens kærlighed, og den hellige ånds fællesskab være med jer alle. Nogle gange kalder Paulus Gud, altså faren, for Gudfar. Her kalder han ham kun for Gud, fordi han allerede har Herren Jesu Kristi, og den hellige ånd, det giver sig selv. Den hellige ånds fællesskab. Jamen, vi havde jo lige læst, at vi var kaldet til fællesskab med Guds søn, Jesus Kristus, i et tidligere vers. Men vi er altså også kaldet til fællesskab med Helligånden, fordi det er Gud, der tager bolig i os, når vi bliver kristne, ved Helligånden. Ved ham har vi fællesskab både med Helligånden og med sønnen og med faren. Altså, for mig giver det i hvert fald god mening. Det er det her, jeg er nået frem til. Så kan det godt være, at du synes, jeg lyder
som om, at det er slået klik for mig, men, men de fleste kristne, det er det her, de læser og tror på i deres bibel. Vi går videre til Matthæus 7 igen. For nu er vi tilbage, hvor vi startede. Og nu vil jeg prøve at læse det her stykke op for dig en gang til, om de falske profeter, som Jesus han vil afvise. Tag jer i agt for de falske profeter, der kommer til jer i forklæder, men inden I er glubske ulve. Så de ser altså pæne ud udenpå. De har sikkert noget pænt tøj på. De siger måske også en masse rigtig fornuftige, interessante, gode ting. Men inderst inde er de glubske ulve. På deres frugter kan I kende dem. Falske profeters frugter, det må være, at det de siger ikke er sandt, eller ikke kommer til at ske. Og her tænker jeg på vagtårnsselskabet, hvor mange gange de ikke har ændret holdning til tingene, ændret lære. De kalder det nyt lys, men det er bare for at dække over, at de har taget fejl. Og i øvrigt så har vagtårnsselskabet og det styrende råd et hav af falske profetier bag sig. Og det har jeg lavet en video om tidligere, og den kan du jo se, hvis du har lyst. Men det er veldokumenteret. På deres frugter kan I kende dem. Plukker man druer eller tjørn eller finere af tisler? Sådan bærer et hvert godt træ gode frugter, og det dårlige træ dårlige frugter. Et godt træ kan ikke bære dårlige frugter, og et dårligt træ kan ikke bære gode frugter. Et hvert træ, som ikke bærer gode frugter, hugges om og kastes i ilden. I kan altså kende dem på deres frugter. De falske profeter. Så siger Jesus, ikke enhver, som siger herre, herre til mig, skal komme ind i himmeriget. Ind i himlenes rige, siger han. Men kun den, der gør min himmelske fars vilje. Mange vil den dag sige til mig, herre, herre, har vi ikke profeteret i dit navn? Og har vi ikke uddrevet dæmoner i dit navn og gjort mange mægtige gerninger i dit navn? Har vi ikke gjort, har vi ikke gjort, har vi ikke gjort? Sådan tror jeg også, at mange Jehovas vidner vil sige til Jesus på den dag. Har vi ikke forkyndt? Har vi ikke gået i tjenesten? Har vi ikke kommet til alle møderne? Men det bekymrer slet ikke Jesus, hvad de har gjort. Hvad siger Jesus til dem? Vers 23. Og da vil jeg sige til dem, som det er, jeg har aldrig kendt jer. Bort fra mig, I som begår lovbrud. Så det betød ingenting for Jesus, hvad de havde gjort i hans navn. Han havde ikke kendt dem. Og han havde ikke kendt dem, det ord kendt, i den forstand, at han havde haft et intimt, personligt forhold til disse mennesker. Det er det, ordet betyder, at kende ginosko. Jeg har aldrig kendt jer, siger han. De her mennesker havde ikke lyttet til Jesu ord, når han siger, kom til mig alle I, som slider og slæber og er tynget af byrder. Alle dem, der kommer til mig, eller faren, drager mennesker til mig, og enhver, der kommer til mig, vil jeg aldrig vise bort. Jeg har aldrig kendt jer, siger han. Bort fra mig, I som begår lovbrud. I Matthæus kapitel 23 og vers 13-15, der har jeg fundet tre vers, som Jesus udtaler om de skriftkloge og farisæerne. Og jeg synes, de vers på en eller anden måde passer ret godt til vagthåndsorganisationen, som den er i dag. Jesus siger her, ved jer skriftkloge og farisæere, I hyklere, I lukker himmeriget for mennesker. I går ikke, selv går I ikke ind i det, og dem, der vil ind i det, tillader I det ikke. Det styrende råd, hele vagthåndsorganisationen og den lærer, der er, som man lærer Jehovas vidner, det er, at himlenes rige er lukket for dem. De kan ikke komme i himlen, de kan ikke være sammen med Jesus. De tillader ikke, at man har det himmelske håb. De tillader ikke et personligt forhold til kongernes konge, herrenes herre, Jesus Kristus. Det må man ikke som Jehovas vidne. Det måtte jeg ikke, og jeg er sikker på, at sådan er det stadigvæk. Det er kun faren, man beder til.
Okay. Ved jeres skriftlærde og farisæer, I hykler, I æder enker ud af huset og beder længe for syns skyld. Derfor skal I dømme så meget hårdere. På det seneste har jeg set videoer med det styrende råd, der sidder og tigger om penge. Vi har brug for flere penge fra jer, brødre og søstre. Vi har brug for jeres midler og for jeres hjælp. Det bringer Jehova ære, at I giver os jeres penge. De har endda hjernevasket så mange medlemmer til, at folk borttestamenterer alle deres egne dele til vagthåndsorganisationen, i stedet for til deres egne efterkommere, når de dør. Så slemt står det til. Det er bare penge, penge, penge. Og vers 15. Ved jeres skriftkloge farisæer, I hykler, I drager over sø og land for at væve en enkelt proselyt, og når det lykkes, gør I ham dobbelt så fortjent til helvede som I selv. Ja, organisationen Jehovas Vidners Vagthundsorganisation praler af de mange timer, som I bruger hvert år på at gå ud og forkynde og sprede bladene, vagtårnet og vågne op og så videre og så videre. Men væksten, den er ikke noget særligt. Den er, jeg tror endda, den er lavere end selve væksten i det almindelige samfund, med hensyn til fødsler i forhold til dødstal og så videre. Altså, og herhjemme i Danmark, der er det i hvert fald slet ikke noget at skrive hjem om. Og hvis endelig der er nogen, der vælger at blive Jehovas vidne, ja, så er det, som der står her. De gør ham dobbelt så fortjent til helvede, som I selv. Altså til Gehenna. Fordi man baserer alt på egne gerninger. Det er hele tiden præsterer, præsterer, præsterer. Det handler ikke om, at Jesus har gjort alt arbejdet inden for den her religion, Jehovas vidner. Nå, nu går jeg videre til apostlenes gerninger. Til da Peter, han gør de første hedninger til kristne. Peter, han er blevet kaldt hjem til Cornelius' hus. Og for at forkynde evangeliet om Jesus for dem. Og her siger Peter, så tog Peter ordet og sagde, nu forstår jeg, at Gud ikke gør forskel på nogen, men at han i et hvilket som helst folk tager imod den, der frygter ham og øver retfærdighed. Det er det ord, Gud sendte til Israels børn, da han forkyndte fred ved Jesus Kristus. Han er alles herre. Så Peter forstod pludselig, at Gud er ikke partisk. Han kalder alle mennesker til sig. Alle er velkomne for Gud til at komme ind i hans rige. Og ikke kun 144.000. Gud er ikke partisk. Og det vil jeg blive ved med at sige i mine videoer. Gud er ikke partisk. Det gælder for alle mennesker, at gaven er, det er en gave, som Gud giver til alle, at blive frelst i hans søn, Jesus Kristus, og at få Helligåndens salvelse, så at vi bliver genfødte, og vi får evigt liv. Peter forkynder så evangeliet for Cornelius og hele hans husstand, og hvis vi læser her fra vers 43, så siger Peter om Jesus, om ham vidner alle profeterne, at enhver, som tror på ham, skal få syndsforladelse ved hans navn. Mens Peter endnu talte, kom Helligånden over alle, der hørte ordet, og de troende af jødisk herkomst, som var kommet derhen sammen med Peter, undrede sig over, at Helligåndens gave også blev udgydt over hedninger, for de hørte dem tale i tunger og lovprise Gud. Da tog Peter til orde, må nogen kan hindre disse mennesker i at blive døbt med vand, når de har fået Helligånden, ligesom vi. Han befalede da, at de skulle døbes i Jesu Kristi navn. Derefter bad de ham om at blive der nogle dage. Så læg også mærke til her, at det handlede ikke om at komme ind i en religion og blive døbt til at tilhøre en bestemt organisation. Nej. Ifølge Peter, så blev de døbt i Jesu Kristi navn. De havde fået Helligåndens gave. Og Peter opdagede gennem hele den her proces, Gud er ikke partisk. Enhver er velkommen.
til at komme til ham. Når vi så kommer til Jesus, så skriver Paulus noget meget interessant i 1. Korinther kapitel 6 og vers 17. Han skriver: "Men den, der binder sig til Herren, er en ånd med ham." Men den, der binder sig til Herren, er en ånd med ham. Det betyder, når vi binder os til Jesus, så bliver vi genfødt i ånden. Jesus sagde til Nikodemus i Johannes brev kapitel 3, at ingen kan komme ind i Guds rige, med mindre at de fødes af vand og ånd. Så ligesom en mand, der binder sig til sin hustru, bliver et kød med hende, så bliver vi en ånd med Herren Jesus, når vi binder os til ham. Den, der binder sig til Herren, er en ånd med ham. Ligesom vi læste før fra Romerbrevet kapitel 8, at enten lever vi i kødet og kan ikke være Gud til behag, eller også så lever vi i ånden. Så har vi Kristi ånd i os. Så har vi Kristus boende i os. Og så kan vi pludselig være Gud til behag. Fordi i os selv er der intet godt. I vores kød bor synden. Men i ånden, når vi bliver genfødt og bliver til en ånd med Herren, så kan vi behage Gud, og så kan vi udrette de gerninger, som han har lagt til rette for sin menighed. Johannes, og der vil jeg slutte af her fra Johannes brevet, 1. Johannes brev, og læse to vers. Jeg vil læse først fra kapitel 2, vers 23. Der siger Johannes: "Enhver, som fornægter synden, har heller ikke faren. Den, der bekender synden, har også faren." Over i kapitel 5, vers 11 og 12, der skriver Johannes igen: "Og dette er vidnesbyrdet, at Gud har givet os det evige liv, og det liv er i hans søn. Den, der har sønnen, har livet. Den, der ikke har Guds søn, har ikke livet." Så min bøn til dig og min forbøn for dig er, at du må komme til Kristus. At du må tage imod Jesu invitation om at komme til ham, for han vil ikke afvise dig. Og så vil du komme til at opleve noget helt særligt ske i dit liv. Den, der har sønnen, har livet. Den, der ikke har Guds søn, har ikke livet. Du vil også opleve, at du pludselig ikke længere kan sidde til mindehøjtiden og afvise Jesus, som du har gjort år efter år. Sidde og afvise brødet. Sidde og afvise vinen og sende det videre. Fordi når du tilhører Kristus, så har du også fået at vide af ham, at den, der spiser hans kød og drikker hans blod, den person vil Jesus give en opstandelse. Og den person skal være i ham, og han vil være i den person. Det hele handler om, at vi kan ikke leve et helligt liv for Gud selv. Det kan vi ikke. Ingen af os kan. Det kan vi kun, når vi får Helligåndens salvelse over os. Når Helligånden tager bolig i os. Kristi ånd, som vi læste. Når Kristus med troen bor i vores hjerter. Og vi har fællesskab med Kristus. Fællesskab med Helligånden. Så kan vi træde frem for Gud, Faren, i bøn i Jesu navn. Og så kan vi snakke med ham frit. Med en god og ren samvittighed. Fordi Jesus har betalt for alle vores synder på korset. Både fortid, nutid og fremtid. Og så kan faren se på os, som så han på Jesus, fordi Kristus bor i os. Det er egentlig ret simpelt, når man bare forstår det. Så jeg håber, du har fået noget ud af det her, fået god inspiration til dit eget studium, som du, vil jeg håbe, kaster dig ud i, så du kan danne dine egne konklusioner, din egen forståelse. Jesus sagde selv, at han vil efterlade os sandhedens ånd, hjælperen, som skal lede os til hele sandheden. Og du kan bede om Helligåndens hjælp til at forstå skriften. Du behøver ikke at læse Vagttårnet og vågne op. Du behøver faktisk ikke længere at læse menneskeskabte publikationer. Der er ikke noget forkert i det, men det er ikke der, du henter sandheden. Du kan hente inspiration, men stemmer det overens med Guds ord? Vi skal altid tjekke efter med Bibelen, om
det vi hører på, om det passer. Også det, som jeg siger. For jeg kan også komme til at sidde og sige noget forkert her i de her videoer. Så tjek efter i Bibelen og dan dine egne konklusioner i dit eget studium. Det er mit råd i hvert fald. Og jeg takker dig for, at du gad at lytte med til det her. Jeg håber, du synes, det var spændende. Jeg synes, det er meget spændende, og jeg håber som sagt, at du også vil komme til Kristus. Fordi det er dit liv vil tage en helt ny drejning. Så Gud velsigne dig.